Hej allesammen, og velkommen til min Farming Simulator 2013 Let's Play. I baggrunden sidder Oliver. Undskyld, der kommer lige lag på kameraet. Det sker en gang imellem, det må meget undskyld. Men som sagt, i baggrunden sidder Oliver, og han vinker en gang til. Og vi skal tage videre. Undskyld, hvis lyden ikke er så høj, men det kan jeg altid skrue med videoen. Eller i redigeringen. Vi skal solge noget. Jeg tror, vi skal sådan noget barley, hvis jeg ikke tager meget fejl, som er... Hvad er det? Hvad fanden er barley egentlig? Det er det ikke, men... Jeg tror, det er langs, det vi giver ved, eller sådan noget. Jeg er ikke sikker. Det eneste, jeg ved, det er, hvor man sælger det til den højeste pris. Det kan frække, ja, men tjener mest på uger. Potato, synes jeg, kan blive... Ind og ind. Fuck det, vi sælger dem begge to ved hende. Det er ikke betalt for andet. Jeg er glad for, at min Let's Play har fået så positiv en respons. Taget betragtning af, at jeg ikke har så mange views endnu. Så synes jeg, at den er kommet meget godt ud af det. Men ja. Sådan skal det være. Åh, Oliver. Det skal nok blive en sjov aften. Mig og Oliver optager vores lidt populære Let's Play senere på aftenen. Oliver er gået med til at fortsætte den. Vi gemmede. Vi spillede i, det er desværre forsvundet, men vi starter nyt. Og heldigvis var vi ikke nået så langt. Men det er sjovt. Ja. Den holder aldrig op! Åh, ja. Det er også dejligt, at den har fået en positiv respons på den måde. What the fuck? Døde du, eller hvad? Hvad? Det gør ingen mening. Ja, vi har rundet 100.000. Ikke views, men 100.000 af penge i Farming Simulator. I Farming Simulator? Men... Nå, det er sgu ikke rundet endnu. Men det er faktisk lidt en speciel video det her, fordi vi har rundet 100 views. Så det her, det er på en måde 100 views special. Den skal lige skide, det er fandme dejligt. Så derfor fortsætter jeg i 20 hele minutter. Og I får nok 2 eller 3 episoder af Minecraft i aften. Hey Oliver. Når vi spiller og optager og redigerer sådan noget, skal du så have den ene episode, og så tager jeg den anden? Og... Okay. Så som I hørte, så tager jeg bare alle sammen. Ja. Det bliver svært at holde styr på til sidst. Ja. Du burde kalde dig selv The Minecrafter. Som nogen af jer nok ved, men som ingen af jer selv ikke ved, så gik Olivers Minecraft Let's Play, eller hans YouTube-bror, den gik tabt, uheldigvis. I kan stadigvæk se episode 3 af Let's, eller episode 2 af Let's Play, men han kan ikke komme ind på accounten mere. Så stadigvæk godt like og subscribe her, men altså, der røg én rune ned, og alligevel er der sådan noget 7 der i. Fucking ro, mand. Fucking ro. Er det ikke roer? Det er roer. For en grimme roer, der er en lille røv. Hvor koster det mig, tasker der? Nu køber jeg den næste største. Den koster 265. Ring til. Det er mig. Ja, det er mig. Fuck. Læg på det. Læg på kæmen. Sådan.
godt være, at de sidder og holder øje med, men det er fordi, at jeg har nogle problemer med Windows Movie Maker, når jeg skal optage kamera, så skal jeg altid lige sidde og ikke kamera. Kamera, så der kommer lag. Hvorfor siger du? Ja. Hvad er det gammel? Rot? Okay, så vi ser en let's play af aftenen, det er genial. Just motherfucking saying, I'm putting it out there. Oh, cross me. Sorry. Hvor fanden er jeg på vej hen? Det er fandme svært, den der bane der, i vej, hvad hedder det, Hitman. Jeg er også til spil, men jeg har ikke tænkt mig at lave noget, hvor jeg optager det, fordi jeg gider ikke. Hvad fanden har du også gang i? Hvad fanden skal der for lag, mand? Hey Oliver, hvor du skal sidde, når jeg kommer ned til dig, så lagger mit kamera altid også. Ja, jeg har så fundet ud af, hvad der er i vejen. Det er bare fordi, at hver gang det lagger, så skal jeg bare dreje det over mod mit skab. Og så der drejer jeg det her over. Så holder det op med lag. Det giver ingen mening, men det passer. Jeg fokuserer lige mig selv. Jeg er så lækker. Og mit hår så godt i dag. Hvor fanden er du? Ja. Jeg sejler bare rundt. Så er du lige beast mode til på kamen. Eller på kæ. Ratios! Beast mode til på mit tastatur. Beast mode activated. Fucking hunter i. Don't you dare lag. Bedre. Lidt mere. Gå bare ned. Nu tager jeg rette på det igen. Nu må jeg undskylde. For helvede da. Jeg vil mig lag. Lidt mere. Sådan der. Hvor fuck er jeg på vej hen? Okay, det er mærkeligt, hvis jeg fokuserer det derovre, så skal jeg det. Hvis du ikke det? Jeg ved det godt, at han har sixpack og alt muligt. Han er fucking insane. Åh, du er så klam, Oliver. Man tjener jo 18 skik på roer. Ja, en muskler. Eller kris i mine tænder. Du er så dårlig her der. Siden hvornår er du begyndt at spille, hvad hedder det, Hitman igen? Du fejler et eller andet der. Hold lige bare, kuk. Nej. Skal jeg en jizz? Nej, jeg tror rigtig nok lige ham, at han skal tisse. Jeg tror, du sagde yes, så havde jeg også sagt nej. Hælder mig en god bedre ud. Er jeg klar? Skal vi lige genvej? Holy crap, så man lige, hvor bad det var. Holy crap, jeg kørte kære. Det var ikke min. Jeg kørte rent faktisk noget rigtig bad. Holy crap, jeg er bad. I'm so bad. Nu er rigtig bad. Så bliver det sådan nogle kvæler til at spytte i munden. Jeg vil kaufe mig. Bedst ejendomsmægler nogensinde. Køber alle hus selv til at komme ud. Jeg vil på YouTube, søgefeltet og test. Jeg vil kaufe mig. Jeg vil ikke fortrude det. Hold op med den Jesper dans der. JK, han har kraftigt mig også, hvad hedder det, abonneret til min kanal. Jeg vil lige tjekke, hvem der, hvad hedder det,
Op og ned af min kanal, så stod der Jesper Kuhl. Nu kan man helt lakere. Enten i morgen eller senere i aften skal jeg nok optage en episode, hvor vi sådan, mig og en af mine venner, vi spiller online i Farming Simulator. Men jeg regner med, det bliver senere i aften, for det var sådan set det, vi havde planlagt. Det har du ikke noget imod, vel, Oliver? At jeg optager en episode med Kro i aften, har du? Nej. Gør holy shit, what the f***? Hvad er det for grafikkort? Sygeste grafikkort. Hvad er det for noget? Det er en RS 2. Og det er det vildeste. Asus ROG RS 2. Hvor meget koster det? Prøv at gå ind og søge Nvidia Tesla, det koster 30.000. Prøv lige at gå på computeren og søge det. Fuck, det ser sygt ud. Prøv lige at gå ind og så søge på komplet og så søge GTX 660 Ti fra, hvad hedder det, MSI med Twin Frozen teknologi, det er sådan blåt, eller sort og blåt. Fucking fedt, mand. Det er det, jeg skal have, når min garanti den går ud af computeren. Jeg synes, at nok lige er badass, det der spil her. Jeg skal også lige finde ud af, hvor fanden port der virker. Jeg har ingen anelse. Der går jeg lidt tættere på mikrofonen. Det er sådan en mongol, der har fået et eller andet galt i halv. Er klar? Så er vi igen af. Og så over, og så under, og så. Og så videre, og så. Og gode nyheder alle sammen. Windows Live Movie Maker har endelig fået en funktion, så den renderer i HD i stedet for. Så nu renderer den til MP4-filer. Og det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Det er sådan, det skal være. Det er en uge. Det skal ikke være WMV-filer, fordi det er no-go. Kun til webcam. Ellers så skal det være MP4-filer. Fordi fucking uge. Kør, kør, kør. Min lille røde traktor, den klarer alt. Uts, uts, uts. Kan jeg virkelig holde mig ud i 20 minutter? I tilfælde af, at I kørte, hvad jeg sagde, sagde jeg lige, hvordan kan I holde mig ud i 20 minutter? Hold op. Jeg skal have et glas cola bagefter. Ikke godt nok. Min mave hungrer efter cola. Og et toiletbesøg, jeg skal lige ud. Fuck, tease. Like my headset. It's great headset. Still very cyber heavy too. Great headset. Oh my god. Jeg burde nok også med at lave en gaming setup, men jeg magter altså ikke. Og det tror jeg også bliver bedre, hvis der er nogen, der spurgte bad om en setup. Det tror jeg, vi tager, når jeg får flere views. Eller får flere subs. Jeg sagde for ham, at det her det er en 100 views special. Og går I ind og tjekker på min kanal, så står der, at jeg kun har omkring de 60 views. Men det er fordi YouTubes view-funktion, den er helt fucked up. Det er sådan noget, den bliver opdateret en gang hver sten eller sådan noget. Og det er ikke sjovt. Det er træls. Det er ikke særlig sjovt. Det er ikke godt. Jeg burde egentlig nok købe en forage wagon. På den måde kan jeg tjene flere penge. Så tyden på, du er fucking en pumperramme.
han trække sig til. Ja. Ja, ja. Skal også plads til. Forage Wagon. Hold da godt, kæft, det er ikke engang i 16 minutter. Forage Wagon. Ja. Den. Eller den der, den. Den. Så skulle tage en Batman Shuttle. Min lukkede traktor. Den klar. Hold da kæft, på en Skype-besked. Det sker ikke engang, hvor flår. Ej, efter jeg blev YouTube, så har jeg fået rigtig mange, der skriver til mig. Af mine venner. Hvad er Oliver? Ja. Hvornår går vi i gang med den der episode der? Skal vi gøre det her bagefter? Ja. Jeg synes, du skal holde din kæft. Jeg har en lille tvivl, at jeg har fået nogle penge. Men jeg ved, jeg har det. Er det 90k eller 900k? Okay, 900k, shut up. Urban! Det røde traktor med sin grønne vogn, som er dobbelt så stor. Holy crap. Men det er stadigvæk en røde traktor. 17 minutter? Hvad var det, du fejlede igen? Nej, hvad du fejler? Hvem du fejler, er det noget? Det var sjovt. OMFG. Træls sagt, eller hvad? Så Dre skal give en lille traktor. Når jeg har fået den rigtige traktor, så med en frontvægt på, så har jeg noget at skrive her. Det er fandme nice. Jeg ved, jeg tror faktisk, at jeg kan gøre det med den her. Jeg prøver lige sidste episode, når jeg kan samle det her sammen. Jeg tror, jeg samler det her sammen, og så er det slut for den her episode. Ja. Sådan der får jeg til. Hvor er mattet, det går. Playing games. Mattet, det går start. Hvad der er? Fuck it, vi slukker den her, og så kører vi over, og så prøver vi det trick nu. Jeg ved ikke helt, om vi kan, men det håber jeg. Jeg har sagt, det håber jeg. Stå det. Og gode nyheder, nu virker min net endelig fuldt ud. Ham der er monitoren, der han kom i dag, nu virker det bare. Det er ærligt. Fucking godt. Fuck det godt. Det er ligefrem fucking godt. Hør lige mig. Ja, jeg kan godt lave det med det her. Er I klar? 3, 2, 1. Ja, det ser træls ud nu, men wait and see what happens. No, hvad laver den? Det er ikke det, der skal ske. Kan jeg ikke melde den her traktor? Hvad skal man melde den anden vej? Det kan den nummeret ikke. Men i hvert fald, hvis jeg bruger en bestemt type traktor, og så med en frontvægt på, så kan jeg rent faktisk køre rundt i cirkler på 2 uger. Hold da kæft, hvis vi også allerede skal stoppe. Så slår jeg lige nogen, hvis det er ude. Så lige vel om 3, 2, 1. Bum. 20 minutter gode. Jamen, tak fordi I gad os med. Subscribe til min kanal, hvis I gider så flere videoer. Og like den her video, fordi at... hvis I synes, det er gode selvfølgelig, og det hjælper også lidt mig. Ellers så ses vi i næste episode, hvad den er derovre. Håber jeg. Og hvis ikke, så tak fordi I gad os med. Ses næste gang.